Hey folkens, Max her, og velkommen til en ny Fortnite... Det er ikke en Fortnite-video. Hvad så der, folkens, Max her, velkommen til en ny video. I dag skal I se noget Counter-Strike Global Offensive. Road to Global er tilbage. Hvis vi rammer 500 likes inden de næste 24 timer på den her video, så vil jeg komme til at spille CSGO i hvert fald en eller to gange i løbet af næste uge. Jeg vil gerne høre jeres mening. Vi har lavet rigtig, rigtig meget Counter-Strike på min YouTube-kanal førhen i tiden, men det er blevet meget Fortnite, men jeg kunne godt tænke mig at begynde at lave mere Counter-Strike, fordi jeg synes faktisk, det er mega hyggeligt at sidde og spille. Det er sådan lidt mere chill at sidde og spille end Fortnite, og jeg savner lidt de der gode gamle dage i Counter-Strike der. Så hvis du derude gerne vil se noget mere CSGO, så husk at smide en kommentar nedenunder med eventuelt noget, jeg kunne lave. Måske Murph-videoer, måske unboxing af cases, Road to Global, som vi er i gang med. Det kunne være alt muligt. Smid en kommentar nedenunder. Og det kunne også godt være, at det skulle være en eller anden video med min kæreste, spiller CSGO. Måske jeg lærer min kæreste at spille CSGO. Who knows? I hvert fald, så tænker jeg bare, at den her video, den er taget fra min livestream. Et mega, mega nice comeback, vi laver. Og jeg vil ikke sige så meget, end at jeg tænker, at vi skal hoppe ind i videoen med det samme. Hvad så, boys? What up? Hello. Er de klar til at win? Hvad så, man? Hvad så, Danny boy, man? Og så, mate. Går det godt? Det går stille og roligt. Skal du lige carry mig i CS, eller hvad? Det tror jeg ikke. Okay. Jeg er virkelig lort. Jeg har ikke spillet så meget. Jeg har spillet fucking meget CS. Rigtig meget. Har du? Nej. Fyr, kom vi og midt. Ja, løb B, løb B. Jeg okay. Skyder ham i ryggen. Jeg skyder ham midt. Sådan der. Ham midt. Han er ramt. Kon. Kan I en boost? Kom boost. Jeg går. I kører B, når det er. Hvad er det ellers rimeligt lige ud? Indtil det spawn. Vi kører B, eller? Det er ikke. Skal vi ikke køre? Ja, vi kører A. Vi kan også køre A. Vi har A nu. Kom A. Kom. Se til spawn. Kom så. Åh, han er kon. Nej, jungle. En. Eller han kommer jungle. Ticket. Vi skal sejle. Sådan, ja. Åh, sorry, I'm pulling my bad, man. Nej, bare en monster i dåse. Skyder mig. Seriøst, hvor skyder sig mig bare. Nede. Han nede, nede. Ah, han er så low, mand. Okay, det er han ikke. 60 HP. Jeg skadede ham 44. Så kommer revolveren, du rom. Findes den stadigvæk, mand? Jeg troede, den var slettet. Jeg fandt ikke, hvorfor man det hele væk. Prøv så langsomt den er. Der er fart. Er det bare, er vi enige om, vi bare skal ud B? Og lad nu være med at sidde. Løb forbi mig. Kom. Kast noget smoke på mulleren, hvis de kaster ind. Ja. Oh, ej, tak. Værsgo, bro. Kom, nu er du heldig. Jeg har 39 HP, mate. Åh, oh, der er sgu en af døde der med revolveren. Sejt. Jeg planter til kort. Jeg vil få den, det er fint. Vent, jeg kommer på køkken. Stadig i køkken, sådan. Ja. Jeg er bagfra. Hvad så, Nick? Han er helt frembænk, og jeg troede, jeg kiggede. Oh my bad. Okay, han viser mig køkken. Nice. Skyder ham nu for fanden bare. Jeg teabagger ham. Min city spawn. Med en kort med scout. Han er sindssyg. Hva? Ej, jeg skulle have haft pakken med, så kunne jeg have plantet, mand. Jeg kommer. Bare kom. Jeg har kørt kort. Ja, så. Hvad er det, du må sige? En connector. Foran kan... Undergrund. Det er undergrund, ja. Undergrund, ja. Fuck, det er planter bare til dig. Han sprinter undergrund. Han kommer nok hurtigt guld. Kig på ham. Ja, en CT. Det er en apps, han har set. Det er en apps, ja.
Han er gravet nu. Let's go, man. Nej, han er ikke syvende. Kom. Jeg er helt ved. Jeg kan ikke endelig se. Smoke og CT. Gem jer, drenge. Pas på. Ikke dø. Lad CT. Pas på bagfra. Mate. Oh, sorry. Jeg har bare lukket fucking løb. Jeg tager bare den M4 her. Stærs. Bare hold den, bare hold den. Bare lad den push. Det er nice, spawner. Få mig skudt. Det er en stærs, jeg ved. No. Nice. Godt spil. Hvor er ingen mere til du? Jeg prøver lige at fælde på den. Der er en, der er død. Okay, jeg skyder mig direkte ned i smoke. Ja, ja. Nede midt. Super. Amen, window. One. Window. Og han lavede, han står og tager på kitchen. Jeg er oppe. Åh, jamen. Åh, shit. Hvordan fanden kan han skyde mig igennem smoke? Danny. Han laver Danny. Sorry. Han er nede, jungle. Jeg ved ikke, hvor sidst er. Han er CT spawn. Nej, han er 57 A. Han er... Nice, well played, man. Død jungle. Nice, sindssygt, sindssygt, sindssygt. En mere rampe, han er halv HP. Han løber op mod jer nu. Så okay. Han er nede, han er nede. CT måske, jeg flasher CT. Pack. Hallo? Ja, ja. Jeg tror, der er en af vores spawn. Der er ikke nogen spawn endnu. Han er der en vores spawn. Han tager også, at han er ramt. Han er nede. Bare ind og ned hen bomben. Ja. Sindssygt. Let's go. Den der kan smide. Vil du have den her P her? Må jeg holde B kort? Jo, jeg kan godt holde, jeg holder B i apps, hvis der er. Ja, en midt. Som et løb. Ja, to midten. De går ud til kort. De render kort. Jeg har ikke korten med, jeg har. En til, muligvis. Nice. Sindssygt. Vi har korten. Bomben, bomben er i ladder room. Nej, skønt spil. Nej, bomben ligger default, da. Han er pushet. Du sidder bare og hopper, jo. Jeg så, du bare jumpshot ham eller sådan noget. Jeg så kun bag, jeg kigger slet ikke den vej. Jeg er her, den fire her. Åh, kom igen. Nej, hvor det er. Sorry, fanden. Ej, han er altså et lol. Træk til B for satan. Der er ikke nogen ude. Jeg tror sgu også, de faker. Nej, de kommer ud igen, de kommer ud igen. BB, jeg har BLB. Fik ham med op. Super. Der er en med. Der er en med op, ja. Super. Bare skal spille. Pumpen ned i en app stadig. Fremstammen bagfra, vent. Han var kort sidste. Jeg ved det godt, jeg sniger mig igennem smoken. Sidst mod korten, Fransen. Jeg ser mig. Væk, jamen den her, den er jo æder. Oh. Den æder med ondt, den er. Den er. Død sejt. Åh, han er, han er sid, pet. Nice, nice. Sådan, man. Kan vi få noget hype, eller hvad? Midten clear. Hjælp øje. Midten åben. Åh, han står holder. Han har 1 HP, hvad mener du? Lille boss spawn. Flash højt. Det er jo. Åh, fuck, det er sådan. 1 HP er der en, der har.
Nice! Nice! Den har 1 HP, han er oppe i Palace. Absolut. Absolut. Nej, sindssygt, Danny. Du er en maskine, altså. Nej, sidste. 1 HP, 1 HP, mand. Kom, så kom. Flash kill, kom. Flash kill. Jeg har fundet på en rampe, men jeg ved ikke. Måske flash kill, han får noget ekstra. Flash kill, er klar. Sådan, GG. Well played, boys. Jeg kom i global. Let's go. Ej, jeg tror det er gold nova. Jeg tror det er gold nova. MG2, fuck, du er sut. Jeg ved ikke, hvad rang jeg kommer i. MG2, velkommen til low ranks. Jeg kan ikke se, hvad rang jeg kommer i. Prøv at trykke på dit navn. Nå, ja, okay. Det er dem. Gode spillere og sådan noget. Kan lige få en hype i chatten, men fucking global elite og sådan noget. XD. Det er faktisk godt drop, det der. Nice, prøv DJ boys. Drop, du ved, hvad fanden foregår. Holy shit, man. Prøv at se dit drop. Oh my god, man. Twin turbo. Det, så er der gang i. De der, de er altså, jeg tror, de er $5,000. Nå, tak for games. Okay. Tak for games. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yo. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yo. Er vi enige eller hvad? Det er muscle gang. Er vi enige?